synes ikke, det værste er, når det sker. Jeg synes, det værste er at vente på, at det sker. Den der med, at okay, nu er han glad. Men bare en lille bitte ting kan ændre det. Så den der frygt, man skal rende med hele tiden, for ligesom at finde balance i det, det synes jeg, det er den værste. Det føles ikke sjovt. Det gør det ikke, men jeg vil sige, det er næsten værd at se, min mor blev slået. Jeg tror, det var fordi, at han ligesom havde fået overbevist os om, at når vi blev slået, så var det fordi, vi havde gjort noget forkert. Så det var ligesom bare sådan, det er sådan, det er. Det er okay, det må man gerne. Men når han så slog på min mor, det var værre. Det fortalte vi ikke til nogen. Det er lige præcis det, der ligger i det. Det siger man ikke til nogen. Jeg er helt 100 på, at der var mange, der vidste. Det er næsten slet ikke i tvivl om. Men igen, man taler ikke om det. Jamen, jeg ved faktisk ikke, hvorfor det blev til sådan et tabu. Jeg tror, det er fordi, at nu når man bliver slået, så skammer man sig. Jeg tror, det er lidt den der skam ned, der gør det, at man tier stille. Sige det sådan nogen. Så man ligesom, altså jo før, jo bedre. Det er helt klart, jo før, jo bedre. Og det er ikke deres skyld. Det er det bestemt ikke.